Zakynthos er en græsk ø, der ligger i øgruppen De Ioniske Øer. Byen kaldes også for Santa. Øen er meget frodig, der er behageligt klima, dejlige strande og en venlig befolkning. Den er 410 kvadratmeter stor, og der bor 41.000 mennesker. Aarhus Charter har en direkte rute fra Aalborg Lufthavn til Zakynthos, og flytiden er kun 3,5 time. Vi var med sidst i september 2017 og boede på Hotel Mediterranean Beach i byen Lagunas, 4 km fra lufthavnen. Byen ligger midt i Lagunas-bugten. Det var et dejligt hotel, direkte ned til en vidunderlig sandstrand med 25 grader varmt vand. Der var en lille terrasse foran vores værelse, der kun lå et par hundrede meter fra stranden. Der var en stor swimmingpool og rigeligt med gode liggestole. Vi lader billederne vise herlighederne. Aarhus Charter har tre udflugter. En sejltur langs kysten, en skildpaddetur og en ø-rundtur. De to første ture har vi været på, og det kan vi se på de næste film. Men ø-rundturen ville vi gerne have gennemført i lejet bil. Det gik desværre i vasken, fordi man ikke vil lege bil ud til mennesker over 70. Og slet ikke til en på 85 år.
Så lærte vi det. Vi tog i stedet en taxa til byen Sekundtorsk. Vi blev hentet ved hotellet og kørte i bus til Sekundtorsk havn. Vi gik ombord. Det var desværre ikke det her sjove sørøverskib, vi skulle sejle med. Udsejlingen fra byen var et smukt syn. Vi sejlede op langs den smukke østkyst til den nordlige spids, der hedder Kap Skinnari. Så sejlede vi videre lidt ned til en lille bugt, hvor vraget af smuglerskibet Navagio ligger, helt oppe på stranden. Det er vraget af skibet Panootis, som for ca. 25 år siden fik maskinskade under et kraftigt stormvejr. Angiveligt under et smuglertog, og derefter skyllede op på den afsidesliggende strand. Stedet er et af de mest fotograferede steder i Grækenland. Skibsvraget er omgivet af det fineste azurblå hav, hvor lodrette klippevæg i flere hundrede meters højde også bryder billedet. Simpelthen noget af det smukkeste, man kan finde i Grækenland. Her var der mulighed for at hoppe i land og bade fra stranden.
Så sejlede vi tilbage igen. Men lige efter nordspidsen sejlede vi tæt til kysten mod de blå grotter. Den ekstreme blå farve opstår, når solens stråler reflekterer i den hvide bund op igennem det klare vand. Her var der også mulighed for at hoppe i det krystalklare vand. Så gik turen videre sydpå, tæt ved kysten. Det var et fantastisk flot syn. Da vi var tilbage i Sakuntors havn, holdt bussen og ventede på os. Så gik det hjemad til hotellerne i Lagunas. Det har været en vidunderlig og spændende tur. I bus blev vi kørt til en lille havn, der hedder Agios Sostis. Der var en gangbro, der førte ud til Cameoøen. Eller Bryllupsøen, som det også kaldes. Vi går ombord i en lille båd og sejler ud for at se, om vi kan finde en af de berømte store havskildspadder, der hedder Caretta Caretta, som Sakuntos er så berømt for. Sakuntos er et af de største ynglesteder her i Middelhavet for den truede havskildpadde. Caretta Caretta kaldes også for uægte Caretta. Det er en ud af 7 truede havskildpaddearter, der er tilbage på jorden. Disse skildpadder lever i havet og kommer aldrig på landtagen, når de skal lægge æg, hvor de er tvunget til at søge ind på stranden. Og det er altid den samme strand, de vender tilbage til. En fuldvoksen Caretta Caretta kan blive cirka 1 meter lang og veje omkring 110 kilo. Den lever i cirka 30-60 år, men den er ikke kønsmoden før den er cirka 33 år. Vi så nu ikke meget til skildpadderne, og jeg fik ikke billeder af dem, men sådan her ser de ud. Der var mange både i bugten, og hvis en så en skildpadde, stimlede alle de andre både derhen, så den blev helt omringet. Det ville vores guider ikke være med til, og det var en god beslutning. Selvom Carettas havskildpadde er fredet, bliver bestanden stadig mindre og mindre hvert år. Det var en gammel båd, og pludselig kunne vi ikke sejle længere. Der var problemer med at styre båden. Besætningen prøvede med en stor hammer, men det hjalp heller ikke. Så blev der taget en beslutning om at skifte båd og fortsætte turen. Den nye båd var mindre, men den kunne da sejle.
Herefter sejlede vi videre langs kysten til Karasi-grotterne. En unik oplevelse, som man kun kan få ganske få steder i verden. Her var der mulighed for en svømmetur. Alle Aarhus Garders tre guider var med på turen, og de var de første til at springe i vandet. På vejen hjem sejlede vi forbi Bryllupsøens bagside. Her kunne vi se, at øen lever op til sit navn. Der var nemlig et bryllup i gang. Vi havde undret os over, hvorfor der var et halv meter højt hegn om et stykke af stranden. Men næste dag så vi stor aktivitet omkring stedet. 7-8 unge mennesker i blå trøjer forlængede hegnen til en 2 meter bred bane ned mod vandet. De kom fra organisationen The Sea Turtle Protection Society of Greece. Formålet var at øge interessen for de truede karetahavskildpadder på Zakynthos. Antallet af redder med æg var nemlig faldet drastisk de senere år. Lagerdalsbugten er det bedste og vigtigste sted for Middelhavets karetaskildpadder. Der vil de gerne lægge deres æg ned i sandet. En skildpadde havde lagt æg ned for vores hotel, og det var annonceret, at man ville åbne stedet den 22. september 2017 kl. 17.30. Det var nogle tid efter, at skildpadderne skulle være kommet ud af ægene. Imens kunne de forsøge at informere om organisationens gode formål og problemerne med den svindende bestand af karetta havskildpadder på Zakynthos. So it's open, completely open. And this died. Yeah, we don't know what is inside. We don't know, but we are going to open all of this to see what it's inside and try to guess what happened with it. That are a little bit, I can see some there. Yeah. Then we will open them one by one. Okay. And if we see something interesting inside, the same, we will show you. Sometimes you can see embryos very early. Det store antal både, der sejler turister på skildpaddetur, er et stort problem. Det er ikke sjældent at se 7-8 både i en lille afstand omkring en havskildpadde. Det er nu den største kilde til forstyrrelse af havskildpadderne.